klar. Er I med, venner? Det sjoveste dag i mit liv, der. Hej, Magnus. Tak, fordi du beriger os med dit selskab. Ja, jeg spiser is. Det er sådan en ting, der sker hver gang. Ikke om morgenen og i ærmet. Som du kan se, så er der sket mange ting. Velkommen til den her video. Jeg havde faktisk ikke rigtig planlagt, hvad jeg skulle lave i den her video. Og ja, jeg har plaster på begge mine tommelfingre. Og det har jeg, fordi jeg i stressede perioder piller i mine neglerødder. Og det er ikke særlig pænt. Så jeg har faktisk puttet mine tommelfingre i karantæne. Det er faktisk det, der mere eller mindre er sket. Og så matcher det jo også temaet, der foregår i den her video. Og det er nemlig påske. Lilla tøj, grønne plaster. Jeg er faktisk næsten et påskeæg, fordi der er bare fuld af gode sager inde i, også? Som sagt, så ved jeg ikke, hvad jeg sådan rigtig vil bruge den her video til andet, end jeg synes, at det kunne være hyggeligt at lave en lille påskevideo. En lille påskehilsen til alle sammen, noget at sige glædelig påske. Og så tænkte jeg, at vi eventuelt kunne pynte lidt op til påske. Selvom at, hvad er det i dag? Det er den 12. marts, og Allan han synes, det er alt for tidligt. Men det er søndag, og jeg keder mig lidt. Og jeg ved, at jeg får travlt nu her, fordi at vi skal til USA i næste måned. Så er det rart at have den her video. Og det kan faktisk også være, at den her video kommer op i næste måned. Og det så giver lidt mere mening med hensyn til det her påsketema. Men ja, jeg får travlt i den næste stykke tid. Og jeg skal som sagt til USA, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at lave video derovre. Så som I forhåbentlig også gider at se her på kanalen. Og ellers har jeg bare været virkelig social, som I kunne se i den foregående video, så jeg har været på Sjælland. Nu kan jeg godt mærke, at jeg begynder at lukke ølgen lidt. Ja. Vil du også se? Ja, okay. Og jeg har været i Struer. Hej familie! Jeg har også mødtes med min kammerat fra gymnasiet, med en af mine aller bedste venner. Og det var et sjovt møde. Jeg sidder her på det vigtige sæde i den bedste bus, jeg har kørt i. Sammen med Morten, min kammerat, som kører bussen. Er I med, venner? Morten, jeg vidste, at en dag, så ville vi komme på en turbus. Jeg vidste bare ikke lige, det var en tom en af slagsen. Det er en god start. Det er en god start. Morten, han viste Morten her i Aalborg. I egen by. På en ny og speciel måde, hvor jeg endelig får lov til at shine som en stjerne og med en mikrofon. Så det var egentlig bare det, jeg vil sige. Tak, Morten, fordi du gør min drøm til virkelighed. Det sjoveste dag i mit liv, der. Ja, jeg spilser is. Det er sådan en ting, der sker hver gang. Ikke om morgenen og i ærmet. Og jeg havde ikke lyst til at tage det i lynget. Vi ved ikke, om der er nogen, der tisser i det vel morgen. Selvom du sagde, at der var frost. Der er blad. Jeg går lige herover. Derudover så har jeg lagt stemme til et videospil, hvilket er en drøm, der går i opfyldelse. Jeg så gerne vil lægge stemme til tegnefilm, så det er et skridt i den rigtige retning. Jeg så lige ved at indspille noget lyd for en kammerat til et børnespil. Og det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig fedt. Men ja, det er en af mine hobbyer. Det er at lave noget kreativt. Jeg vil lige sige, det her spil, det kommer ud her på et tidspunkt snart, og det hedder Snail Jeff. Og jeg synes, I skulle prøve at gå ind og downloade det ind i App Store, fordi det er et genialt spil. Bøvs. Det kommer ikke med, da I lover jer. Lyden, den blev sådan gennemklangsagtig herinde. Og så var det jo, jeg lige blev nødt til at gemme mig her under dynen for at få dæmpet lyden. Så René, jeg håber virkelig, du vil bruge det her lyd, fordi jeg går alene på det. Og derudover, så har min svigermor haft corona, og der ville jeg også gerne overraske hende lidt, så det var, hun kunne få det bedre. Godmorgen, hår, så er vi ligesom klar.
Klokken er så 2, så jeg har været oppe et par timer. Men det er det der, når man arbejder hjemme, så er det ikke altid lige, man får gjort noget ud af sig selv. Min svigermor, hun er blevet smittet med corona desværre, så derfor så vi overvejet at lige at købe nogle ting i sådan en lille survival-pakke og stå med et lille skilt, som jeg skal i gang med at lave, og skrive god bedring, eller god badring, fordi jeg kom til at skrive god badring i går, og det fik jeg så at høre for. Så nu tager vi det ind med en lille survival-pakke, et skilt, hvor der står god badring. Hej Magnus! Og Liv, svigermor, alone og corona-fri zone, og hvad vi ellers sådan finder på. Og måske lige drikker en kop kaffe med hende gennem vinduet. Magnus, vil du med? Han ligner bare sådan sur ule altid. Så ja, det er det, vi er ved i dag. Hej Magnus. Tak fordi du beriger os med dit selskab. Du ligner en, der er klar. Kan du så ikke skrive den for mig? Værsgo. Jeg skal nok gøre det så. Jeg gør det. Det er sådan nogle corona-vakker her. Hvordan de ser ud? Ikke sådan? God badring. Jeg hedder autocorrect, men altså nogle gange så kommer sjove ting ud af det. Måske jeg skulle tegne en badring egentlig. Det ligner meget, meget unødigt. Dumme. Jeg ved ikke. Nå, en til. Fri svigermor. Corona-fri zone. Så fik jeg styr på håret, og nu skal vi ind og købe ind og lave et lille kit, så svigermor snart er fedt på vej igen. Det blev resultatet, er det ikke flot? Bare sådan en lille hyggekasse, og så selvfølgelig også et sjovt mundbind, så vi får hende til at grine lidt. Så det er bare godt. Vi har drømmekage med. Vi har drømmekage med. Nå, men det var en kæmpe succes, og hun var rigtig, rigtig glad. Så. Som du kan se, så er der sket mange ting. Og kender man mig og ved, hvor introvert jeg er, og hvor lidt social jeg er, så har det været helt sindssygt for mig i sidste måned og den her måned. Så i dag, der trænger vi til at slappe af. Vi trænger til at pynte op til påske og hygge os. Og det synes jeg ærligt bare, at vi skal gå i gang med. Der er nok nogen, der har set min video fra sidste år, hvor jeg sidder og viser mit påskepynt fra Klareborg. Og jeg har ikke købt noget nyt i år. Eller, det har jeg. Jeg har købt nogle påskeægs lys. Det gule af dem, det var de forkerte, for jeg skulle have haft, de skulle have været med striber, men jeg gad ikke lige at sende dem tilbage. Og kan vi lige snakke om, at der findes påskesvætter? Min kamera gik ud, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Den blev nok sådan lidt forundret over. Det jeg nu vil sige er, at jeg skal ikke være en del af påskesvætterverden. I år i hvert fald. Jeg prøver lige at skrue lidt ned, hvad det angår. Jeg har som sagt fået noget nyt. Jeg har faktisk fået en kanin af Allan. Og han er bare sød. Det er altså fantastisk at vågne op med, at der er en gave. Ja, mine fingre, de er virkelig fine lige nu. Jeg er lige vågnet. Ej, den er sød. Prøv at se, hvor sød den er. Er du jaloux, Maggie? Nu ligger hun og gør sig til herinde. Fordi hun er jaloux. Hun vil også være den sødeste her omkring. Ej, den er sød. Tusind tak. Jeg skal bare have fundet et sted at sætte den. Ej, hvor er den så. Men ja, al den snak. Jeg synes bare ærligt, vi skal gå i gang med at pynte op til påske.